Hej og velkommen tilbage i studiet. I dag har jeg fået gæster. Det er Sammy Juice, det er Motor, og jeg er som sagt DJ Dex, og vi har lavet et remix af Medina Addiction. Vil du fortælle lidt om, hvordan... Historien var, at undertegnet Sammy Juice og Moto, vi er nogle gange, når vi ikke er så inspireret i studiet op hos Moto, så sidder vi og surfer lidt rundt på YouTube. Det skal man jo, der er jo masser af underholdende ting. Og så faldt vi under en af referencerne til vores eget remix af Mest Ondt, vi havde lavet. Over, der var kommet en ny video med Medina, der hedder Addiction. Og det synes vi egentlig lød ret fedt, så vi tænkte, det kunne da være fedt at lave noget med. Og så ringede vi så til Wizmasteren DJ Dex og spurgte, om ikke han kunne... assistere med noget a cappella, så vi kunne få gang i at lave et remix, os tre sammen. Lige for at se, om vi rent faktisk også kunne noget sammen. Og det synes vi jo bestemt, at vi kunne. Så. Det er godt. Så kom nærmere og få et lyt af vores Medina remix. Yes, det var et preview af vores fantastiske remix. Så godt arbejde, drenge. Lige over. Nå, ikke lige over. Og ja, det bliver et kæmpe... Du har spillet det både Helsingør og Retro i Odense. Og... ja, Emma og Aalborg, det virker. Ja, det virker sindssygt. Jeg har også spillet det Emma og Aalborg, og du spillede det i Åbenrå sammen med mig i lørdags. Det fylder gulvet fuldstændig, og hands in the air. Det må man sige. Det var det, vi gerne ville, så... Så det er sgu et hit, og vi håber, I hopper med på remix-vognen. Og ellers så smider vi flere, hvad det hedder, preview-videoer op. Nu kommer vi til at lave nogle flere ting sammen, jo. Ja. Yeah. Teamet her. Så laver vi nok lige en lille YouTube-kanal og noget Facebook-gruppe og sådan noget. Så vi ses derude. Det gør vi.